Hej Peter, så sidder vi jo her i dit dejlige indbydende center. Hvordan er du kommet i gang heroppe? Jamen jeg er kommet rigtig godt i gang, synes jeg. Ja. Nu er det næsten gået, hvad er der gået? Marts, august, der er gået de næsten 5 måneder. Og det har været lavsæson, men det er bare gået fremad. Ja. Så det har været lækkert. Rundet lige præcis i går, 600 medlemmer. Ja. Og det var faktisk det, jeg sagde til dig. Kan jeg stå med dem, når vi kommer op omkring 1.9. Jamen, så står det åbent for mig. Ikke? Ja. Så det er jo kanon. Jeg er rigtig tilfreds. Ja. Hvordan har, det giver jo lidt sig selv med 600 medlemmer allerede nu, men hvordan har kunderne sådan, hvad har responsen været? Hvad har de typisk sagt, når de kommer herind? Der er jo 2 typer kunder. Der er dem, som man siger, yes, der kommer du op til Frederikshavn, nu kommer vi, og vi skal træne, og de ved, hvad det drejer sig om. Og så kommer alle de skeptiske og spørger, hvad er det for noget, det her? Ja. Dem fanger vi, og får dem givet en prøvetime, og snakker med dem, og alle, det er jo ikke alle, der melder sig ind, men alle har i hvert fald en positiv kommentar. Og sådan havde de ikke regnet med, det var, eller gud, er det så nemt? Og det er rigtig godt koncept. Ja. Hvad er det for nogle kunder, du har her i Frederikshavn? Jeg har alt, men det er jo primært de her, sådan, som har karriere og hus og børn. Dem, som ikke har tid til at hænge ud flere timer andre steder. Ja. De siger, at de vil gerne gøre noget godt for sig selv. Kommer her lige, bruger en halv time, smutter hjem igen. Typisk. Altså, redebyggere kalder man det vist, 30-35 år og deroppe. Men der kommer også unge, både piger og drenge på 16-17 år, så vi har det hele. Ja. Vi har jo en ret speciel opstart, den måde vi lærte hinanden at kende på. Ja, det var lidt pudsigt. Ja. Jeg gik ud på Aalborg University College og læste sportsmanagement, og der havde jeg jo regnet med, at jeg kunne få understøttelse og kørepenge og hvad ved jeg. Det er der ikke noget, der hedder. SU, 5.000 om måneden. Ja. Så jeg var lidt presset. Det var lige på hårdt. Lidt. Ja. Og så jeg, at man søgte en daglig leder ude i Sæby. Så siger han, det er lige mig. Det fik jeg ikke. Men så ringer du og sagde, at du kan godt snakke med mig alligevel. Ja. Og så kom jeg ud til Sæby og var jo ganske almindelig lønmodtager, ikke også? Så havde nogle timer. Og så jeg, at folk de var glade. Og jeg så med dem, så jeg kørte den vej. Ja. Og når fru Larsen havde været der og trænet, næste gang hun kom, så havde hun sine veninder med, eller sin mand med. Så jeg kunne jo se, at det er det, folk gerne vil. Ja. Og så gik der ikke ret lang tid, før jeg sagde til dig, Brian, at skal vi ikke kigge på Frederikshavn? Nej, så var du ikke nemme at holde i ro. Vi havde jo selv en idé om, vi skulle åbne her i Frederikshavn, men det fik vi jo ikke lov til. Nej. Der overhældte du os lidt indenom. Jeps. Hvordan har forløbet været sådan under etableringen? Og det har været fint. Altså i verden, du kender også mig. Altså, tingene, hvis jeg siger noget nu, så skal det jo være nu. Og ting tager jo tid, jeg ved det godt. Men set i bagspejlet, jamen, så synes jeg faktisk, det er gået rigtig hurtigt. Og jeg har tænkt på et tidspunkt, kan vi nå det? Men hvad var der sket, da vi åbnede? Jeg tror nok, der var en sidste gruppe, vi skruede i 540 ved åbne døren. Så... Ja, jeg husker svagt noget med, at vi bakkede ud af døren dernede ud mod lageret med gulvspanden og svabede gulvet af de første kunder, de stod og bankede på. Så det var tegnet. Jeps, det var det. Ja, den gik. Det kørte. Ja. Ej, jeg kan huske, vi havde lidt sved på panden de 24 timer før, og vi var sådan lidt urolige for, om kan vi nå det? Ja. Det gjorde vi. Ja. Så der blev hævet fat. Ja. Fik du den hjælp undervejs? Ja, for søren da. Ja. Vi havde jo mange snakker omkring både lejekontrakter med udlejer og budget. Altså jeg vil jo godt hvad jeg gerne vil og så videre, og jeg kan også godt sagtens snakke med for eksempel udlejer, ingen problemer med det. Men når det kommer til det sådan lidt mere skarpe konfrontation, så er jeg nok lidt for vag i min måde at være på. Det ved jeg sådan, vi er jo forskellige, og der ringer jeg jo tit til dig og siger, kan du ikke lige sende den mail, eller kan du ikke lige drøfte de der ting på plads for mig? Altså, det ville være en stor hjælp, og det var det. Ja. Og det fik du jo gjort, så det var jo helt kanon. Jo, men det var jo... Ja. Gensidigs interesse. Ja, jo, og vi havde jo, du havde en god sparring også i din advokat, og fik hjælp den vej rundt. Lige præcis, og med de områder. Mit netværk, der var gode til at hjælpe mig, det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Hvad var dine forventninger egentlig, sådan, inden vi fik startet op sådan til center? Jamen altså, tænker du på det økonomiske, eller tænker du på det hele? Ja, sådan din fornemmelse inden vi sådan i dagene, ugerne op til vi skulle åbne. Altså, det var sommerfuld i maven, og det var altid sats, ikke også? Og der er jo ikke nogen, der kan udstede garantier. Men i min verden, der har det sådan, at hvis man er dedikeret, og ikke kigger på, om man har været 37 timer,
Det gør, at det bliver 67 lige i starten. Det kan også være, at man ligger og vågner om natten og tænker på tingene, og giver den en skalle, og bliver ved med at hænge i, og arbejder for det. Jamen ved du hvad, så skal der sakssusme gå meget galt, før at det ikke kan hænge sammen. Ja. Men det er rigtigt, læner man sig tilbage, og så bare åbner, og det første man gør, det er ud at købe BMW'en og det store fladskærms-TV. Det er en anden situation, men den situation vil jeg personligt aldrig komme i. Nej. Der skal arbejdes for det. Ja. Det skal der. Så fornemmelsen har egentlig været der. Det skal nok gå. Ja. Det er bare et spørgsmål om, at det kommer til at gå godt, eller det kommer til at gå rigtig godt. Hvad så efterfølgende her, efter du kom i gang, har du... Jeg kan jo fornemme, at du har brugt rigtig mange timer, og ved, du har brugt mange timer, og har tænkt mange kreative tanker og sådan omkring, hvordan du kunne få det markedsført. Hvordan har den proces været for dig? Har du brugt mere tid, end du har regnet med, at det blev sværere eller lettere? Eller? Det er jo ikke nemt, men jeg vil ikke sige, det er svært. Det er en udfordring. Ja. Det er spændende. Og når man først får en idé, og man sætter den i værk, og det gik måske rigtig godt, jamen, så bobler der jo 10 andre nye idéer op, og så måske der er 5-6 stykker dem, der falder til jorden, og det bliver ikke til noget, og så bliver man, sådan er jeg i hvert fald, når man siger mand, så siger man som jeg, så falder man lidt ned, det er også træls og så videre. Der er jo også brugt dig, hvor jeg ringer til dig en gang med, og sagt, jeg synes det er træls, og så kommer du lige og siger, kom nu Peter, og så kører det jo igen, ikke også? Og så kører det op og ned, ikke også? Men heldigvis, mest op. Ja. Og som nu spurgte du, om det bliver nemmere, det tror jeg på det gør. Ja. Fordi nu er der et fantastisk kundegrundlag, og de er jo ambassadører ude i byen, og der skal stadig arbejdes, men det er nemmere nu. Det er det. Hvad er sådan din erfaring sådan med, hvad skal man sige, for at få succesen ud over noget knofedt og en masse arbejde? Hvad er det ellers for nogle ting, du sådan tænker, hvad er de primære, vigtigste elementer for at få succes med sådan en center her? Hvad synes du, din erfaring har vist? Netværk. Ja. Vi drøftede, da vi skulle starte her, om det skulle være Frederikshavn. Der var en anden spiller på banen, som vi startede i Frederikshavn. Tog jeg tage springet, ville Lup tage springet. Skulle jeg vælge en anden by, og vi snakkede meget om Aalborg, kan jeg huske på et tidspunkt. Ja. Og Aalborg har også været fint, og jeg ved godt, at Aalborg der bor så mange flere mennesker end i Frederikshavn, men jeg har ingen netværk. Nej. Her i Frederikshavn, jeg kender Gud hver mand. Nogle gange er fordel, nogle gange er en ulempe, sådan det jo. Men jeg havde en fornemmelse af, at jeg ville få en god start. Ja. Det også. Og det fik jeg så også. Ja, den har været, for man kan sige, det har vi jo snakket meget om det her med, at var det rigtige tidspunkt at åbne den 25. marts? Det er nok det dummeste tidspunkt, man kan åbne. Ja, men, lige præcis. Nu har jeg jo genereret 600 kunder, og nu starter min sæson. Lige præcis. Så det var kanon, ikke også? Så du har en god masse at bygge videre fra. Jeps. Nu er du ikke alene om det, kan man sige. Du har også et super godt team omkring dig, og jeg har været så heldig at møde flere af dem. Ja. Hvad er sådan en kriterium, du har udvalgt dem på egentlig? Ja, altså det er jo selvfølgelig, det er jo altid noget personligt, at man ligesom tror på folk. Nu har jeg så valgt nogen, blandt andet en, der hedder Janni, som arbejder i Sæby, som du har en del af, ikke også, som også arbejder her. Den kendte jeg. Det var jo en kollega, kan man sige. Den vidste jeg, hvad stod for. Ja. Og så har jeg ansat nogle piger, som jeg havde lidt kendskab til. Ikke dybtgående kendskab til, men lidt kendskab til. Og de har altså blomstret, de er vokset med opgaven, og jeg går og roser dem hele tiden. De er jo de er næsten helt røde mod sig i ansigtet, når jeg kommer og roser dem. Men det er så vigtigt. Det er det vigtigste. Du kan ikke være selv 67 timer, som er åbningstiden for centret her. Men dem, der er her, ånden skal være der. Ånden skal være der. Service, imødekommenhed, det er det vigtigste i min verden. Ja. Ikke også? Og det, jeg kunne ansætte nogle andre, hvor det her viser, at det ikke gik sådan, så må man jo, hvis man er jo leder, man er ejer, så man jo sige til dem, at det kan ikke fortsætte, ikke også? Men der er jeg altså været heldig, eller dygtig, det ved jeg ikke, eller en kombination af begge dele. Dygtig. Tak. Hvordan, nu er på dygtig, du kommer jo, det var du også inde på lidt før, du har jo en masse, du er jo en kreativ person, Peter, på mange måder, for mange sjove idéer, nogle mere kreative end andre, hvor man tænker, nå okay, hvor kom den lige fra, den skal lige tænke over en ekstra gang, og du har jo givet mig en masse udfordringer med, hvor jeg bare, jo, men så når man lige får den vendt en ekstra gang, og sådan, det pingpong, der har været der, det er fint. Følte du, der blev lyttet til det, eller følte du, rammer en dyne hver gang? Eller? Nej, der blev lyttet til det. Det er ikke sikkert, det bliver til noget. Nej. Nogle gange for os at vide, det er måske ikke lige vores koncept, det du tænker på her. Og så må jeg jo så også tænke ind og sige, okay, der er måske noget om det. Altså, der er en årsag til, at jeg er franchise-tager, og ikke bare har startet noget op selv. Ja. Jeg vil gerne være en del af familien, så må jeg jo også
på et eller andet plan ret til. Ja. Men når jeg så kommer med nogle ting, så synes jeg da nok, der har helt klart... jeg har bare... Man skal selvfølgelig bare lige have dialogen, inden man springer ud i det, så ikke gør noget, der er forkert. Ja. Nu er vi jo efterhånden ved at være en halvstor kæde og sådan noget. Ja. Hvordan får du den opbakning, du skal have, også sådan sparring med andre sælgere og ejere og de andre øvrige? Det synes jeg. Jeg synes ikke, jeg har haft en helt stor behov for den. Det synes jeg helt klart. Ja. Nu blandt andet Sæby, som ligger jo lige rundt hjørnet, og i og for sig også Hjørring og Skjern, som åbner nu her. Ja. Har jeg snakket med, og det vi egentlig har snakket med, er praktiske ting, hvor jeg har sagt, at hvis der kommer en sygemelding eller en eller anden, som ikke kan tage bare, så ring der bare til mig, fordi nogle af mine piger, de har der bil, de kan da hjælpe hinanden på den måde. Ja. Selvfølgelig. Og Hjørring har ringet også til mig på et tidspunkt og sagde, at vi har lavet en aftale med IOC Nord, stor uddannelsesinstitution, der er i Frederikshavn og i Hjørring, om det skulle jeg lige vide, fordi jeg skulle nok tage kontakt til IOC Nord i Frederikshavn også, så kunne de komme ind, så kunne vi lave en fælles aftale også. Så på den måde, jo, helt sikkert. Jo, nu er vi også ved at bruge lidt kræfter på at lave en fælles markedsføringsplatform her i Nordjylland med vores fælles center. Så hvordan sådan fremtiden, hvordan synes du, den ser ud? Kommer der flere centre med dig? Eller det er ikke utænkeligt. Det er ikke utænkeligt. De har ingen planer om, men hvis jeg sådan lukker øjnene og tænker fremad, hvad er det, du gerne vil med dit liv, Peter, ikke også? Jamen, nu skal det spille, ikke også? Og jeg har jo et spejlbillede i Hjørring, som er det bedste center, bedst, men ikke sådan noget bedst, men så var rigtig mange medlemmer i hvert fald, ikke også? Og dem skal de op og overhale. Det er min plan. Det vil vi glæde os til. Yes. Ja, du overhaler os indenom. Og når det er opfyldt, jamen, så vil det være oplagt. Så kommer der jo nogle penge ind igen, som kan gå op, magasineres i firmaet, kan man nærmest sige. Og jeg kan ikke spise mange røde bøffer, så må jeg jo måske geninvestere. Det er ikke afvisende overfor, helt sikkert. Hvordan nu vil I snakke lidt økonomi og sådan noget? Har du en sund forretning i dag? Altså nu du eksisterer i et lille halvt års tid, ikke? Hvordan? Jeg havde det økonomisk formåen, så jeg var heldig ikke at skulle låne en masse penge. Alright, sådan det jo. Og så gik jeg på SU, det har jeg budgetteret med. Så her det første halvår har jeg så også valgt ikke til løn til mig selv. Det vil sige, at jeg har oparbejdet en kapital, så jeg har noget at stå imod med. Og nu starter min sæson. Så ja, altså, det begynder til penge nu, det er ingen tvivl om. Det er slet ikke tvivl om. Ja. Det er jo meget fedt at vide efter ikke engang halvt år, at man faktisk er derhen, hvor nu er det sort tal. Ja, nu kan vi begynde at tage løn ud til mig selv. Ja. Så du får nogle røde bøffer. Ja. Lidt røde bøffer, skal man. Ja, lige præcis. Ja. Jamen Peter, hyggeligt at møde dig igen. Det er altid hyggeligt og rart. Men jeg kan jo forstå, at vi skal til at tage os lidt sammen i Hjørring. Det bliver nødt til. Og lige give den lidt ekstra gas. Jeg tror sgu det er for sent. Men, er det for sent? Ja, jeg tror det. Så jeg tror sådan set, jeg vil hoppe ud i min bil og lige suge hjem og lige motivere dem lidt yderligere, så I ikke får ind for så tager jeg gulvskruppen med skål her og pusser vinduer. Så er du klar til, at kunderne kommer. Super duper. Tak for det, Peter. Tak. Det var hyggeligt. Hej du.